Hej derude alle mine seere. Velkommen til min videodagbog. Jeg hedder Lotte, men det ved I nok alle sammen allerede. Til de nye seere, hej. Nå, i dag skal jeg rigtig nok fortælle jer, hvad der skete i Føtex. Jeg er næsten lige kommet hjem fra Føtex af. Jeg har skrevet en indkøbsliste i dag. Jeg skulle have nogle ting over fra Føtex af. Jeg skulle have blandt andet nogle ting til aftensmaden. Jeg skulle have en smør, jeg skulle have en mælk og en brød og noget. Det er jo ikke så relevant, hvad jeg skulle have i Føtex. Det er jo ikke så meget. Nå. Jeg er rigtig gået over til Føtex og går ind for taget en kurv. For lige, så skæmte jeg lige, så ser jeg lige ud af øjenkrogen. Ja, det er rigtig de nye briller, jeg har fået. Så ser jeg lige ud af øjenkrogen, sådan der, at der er tandpasta på tilbud. Ja, der er 2 tandpasta for 10 kroner. Så tænker Lotte her, yes man. Man skal spare, man kan, ikke? Det er jo godt nok ikke lige det mærke, jeg bruger, men så kan man altid sætte det frem, når man får overnattende gæster. Ja. Så den putter jeg så ned i kurven og får spankuleret lidt rundt og putte de andre ting ned, som jeg skulle bruge. Og sådan ting, jeg ikke skulle bruge, men så skal jeg nok bruge det med daily ting, som jeg har ikke købt nogle ting, jeg ikke aldrig vil bruge i hvert fald. Ud af det tandpasta der, men det er jo så til gengæld også på tilbud, ikke? Hvad tror jeg så Lotte her, hun ser et skilt, hvor der står, 3 tun for 10 kroner. Og jeg er ikke den store tunspiser, men her i finanskrisen, der må man jo spare, hvor man kan, og tun er altid godt at have i skabet. Så jeg er rigtig nok over det, at se det tun i vand, det gør ikke så meget, fordi tun i olie eller tun i vand, jeg kan stadig, spiser ikke så meget tun til det. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad forskellen er. Men så lægger jeg det så ned her i kurven og går op til kassen. Jeg har stået i kø i lang tid, der så endelig skal jeg slå mine ting ind. Går tandpastaen rigtig nok ind til billige penge. De andre ting går ind til, hvad det nu skal gå ind til. Brøden omkring 5 et eller andet eller sådan noget. Og da jeg så skal putte den tun igennem, står der så, at en tun koster 10 kroner. Og jeg bliver sådan lidt jeg bliver lidt irriteret. Siger til ham, at det kan ikke passe, måske en fejl. Han sætter mig over i kundeservice. Fordi han kan ikke gøre noget, siger han. Så jeg går i kundeservice og står i kø over i lang tid. Og rigtig få skruet bissen på, da jeg skal op og snakke med manden, der stod der. Så siger jeg til ham, prøv at høre, det kan ikke passe. De her tun skulle gå ind til 3 for 10, og de går ind til 1 for 10. Manden siger til mig, nej, han mener det koster 1 for 10, men jeg benægter jo, jeg endda sværger på, at det har jeg set på det skilt, at det skulle koste 1 for 10. Så han finder han ringer til en lille dreng på sin, eller ikke en lille dreng, en af de unge drenge, der arbejder på gulvet i Føtex, med sin lille walkie-talkie, ringer han til ham og siger, at han lige skal gå ned og kigge, hvad de tun der koster. Så går han derned og kigger, og gæt hvad, jeg er i mørende, hvad der skete. Ja, så koster de rigtig nok 1 til 10 kroner. Det var så pinligt. Så står man derovre i Føtex, ikke? Og så jeg skal jo ikke have de tun, hvis det koster 1 for 10 kroner. Så er det jo 30 kroner, så skal jo penge tilbage, ikke? Så står man derovre, og alle folk kigger bare på en, ikke? Og er bare sådan lidt, har hun bare set forkert, eller er hun bare sådan lidt, ikke? Det var bare pinligt. Det er sidste gang, jeg skal over i Føtex og handle på den. Det er nok ikke sidste gang, for det så ligger. Men i hvert fald på den måde der, ikke? Så måtte jeg jo rigtig gå med både hovedet ud der. The walk of shame home. Så skulle jeg rigtig hjem og fortælle jer om det her over videodagbogen. Ja, det er simpelthen så pinligt, altså. Simpelthen så pinligt. Ja. Okay, en god dag så. Hej.